Der kommer sgu ikke! Han er... Ej, der er sgu en del af den. Der er sgu en, der er sgu da en af godt dem, stykke der. af den. Jeg tænker, fuck, hvad sker der nu? Hvad gør du? Så bare... Jeg tænker, jeg har aldrig set så meget mærkeligt i mit liv. Du kan sgu ikke steppe væk. Jeg kan sgu ikke... Void. Jeg kan sgu Jeg var ikke med mig. Nej, der er mange derinde. Skal vi bare... Hvad gør vi? Løber vi bare derind, eller hvad? Ja, vi løber bare derinde. Bare hop rundt. Eller skal vi løbe fra gruppe til gruppe derinde? Okay. Vi går stadigvæk. Okay, vi går stadig. Jeg synes, jeg bliver nødt til at stå i face på en eller anden lige om lidt. En urge to face people, the nature. Kæft, der er alligevel mange. Hey, Der er sgu møde her, de gutter. Lad os lige gå ind. Han skulle møde han. Han er pænt afsted. Ej, ikke Oh my god. Hvor kæft, hvor er det dank. Oh god. Bare Thomas. Du står og snakker på. bare spammer det her lort. Nå, fanden ikke. Videre. Hvor er det nice. Så kan du videre. Ud igen. For satan. Random whisper, fuck. En eller anden der must whisper, hahaha. For satan. Så går du bare 5 tårn, og så spammer det her lyrics. Hey, this is the best thing that happened to me all day, man. Ready or not, we bust off in the air 'cause they bone and chameleon.